dag på Københavns Musikskole har vi kickstartet musikskolernes store kampagne med en stor begivenhed, både med kulturministeren og med ambassadørerne og med et meget stort udtræk af musikskoleelever til at få kampagnen i gang på festligste vis. Jeg tror, der er mange børn her i dag, som er rigtig godt på vej til at finde deres melodi. Og vi skal også sprede musikskolernes melodi og takten i musikskolernes gode arbejde. Nu vil jeg simpelthen give ordet til musikken, til Find din melodi, musikskolernes kampagne. Jeg har gået en sang på hjernen, jeg nynner den igen og igen. Og hjertet banker, det banker ryggen, og hænderne øver sig. Vi har skrevet sangen Find din melodi, og både Anna og jeg har begge gået på musikskolen i mange år. Det er meget det sociale, også den der opdagelse af, at man er virkelig god til noget, og man kan dygtiggøre sig og gøre det sammen med andre. Og det kan være rigtig sjovt. Jeg har taget helt vildt meget med mig fra musikskolerne. Musik er jo forstand, det er træning og øvelse og så videre, udenadslære nogle gange. Men musik er jo også følelser, og i virkeligheden er det at beskæftige sig med musik en, hvad kan man kalde, en kongevej ind til sjælen i virkeligheden, og finde ud af, hvor og hvad man egentlig er. Hvordan er det at gå på musikskole? Jeg synes, det er rigtig fedt, for man lærer utrolig meget herude. Og også det sammenhold, man har med de folk, man spiller i orkester med. Altså, jeg søgte på musikskole, fordi jeg så, at de kendte stjerner og alt andet, som spillede og gav dem gas op på scenerne. Og det synes jeg, det ville være super fedt, hvis jeg skulle komme til det. Det har helt sikkert været med til at gøre mig til den, jeg er i dag, at jeg er gået på musikskole. For det første har det givet mig en masse erfaringer, men det har også gjort, at jeg allerede som barn kom til at spille i band. Og det er jo en vigtig ting at kunne spille med andre også, ikke kun at kunne en ting alene. Når unge søger ind på musikskole, så er det virkelig for at lære et instrument. Altså, der er mange, der tager den korte linje i dag, og ligesom vil gå direkte til toppen, bare ved at være på et fjernsyn. Men altså, det der, hvis du lærer dit instrument at kende fra starten, så vil det være med dig hele vejen. Lige meget om du er på tv eller ikke. Da jeg startede på musikskolen i sin tid, så startede jeg med at spille guitar. Men jeg begyndte simpelthen at synge for at orientere mig i sangen, når jeg skulle spille guitar. Så som en sidebonus, så er jeg simpelthen endt op med at begynde at synge utrolig meget. Folk skal jo bare ud og spille musik, og det er jo oplagt at komme herhen og lære det jo. Det er det. Jeg stak lige hovedet ind i rummet. Det koger jo. Det koger jo af kreativitet. Det er virkelig skønt. Det er det altså. Jeg vil først og fremmest opfordre alle til at komme og opleve en time eller to på en musikskole. Der er en ekstremt stor mulighed for dannelse og lære at koncentrere sig. Der er et ekstremt fantastisk fællesskab. Der er en mulighed for at fordybe sig med sit instrument, som er brugbart resten af ens dage. Jeg kalder musikken min bedste ven. Den kommer altid til tiden og skuffer mig aldrig. Det er en dejlig ting. Musik er bare godt, og det tror jeg også er det, der gør, at der er mange, der søger ind på musikskoler. Efter dagen i dag fortsætter kampagnen rundt i hele landet. Alle steder vil vi sætte fokus på, hvor facetteret musikskolens verden er, hvor mange nuancer der er, hvor mange muligheder der er for at musicere sammen på kryds og tværs. Vi ses på musikskolen!